Jeg nåede, at min mor skulle. Du er dygtig. Jeg skulle til Bøgerland med dig, Kjell. Mm. Det sagde min mor. Mm. Jeg hørte Ole. Det sagde du bare på 75. 75. Jeg kunne lige høre noget ding. Ja. Mangler du 3? Kan du 3? Kun 3. Og nu 2. Nu er det 2, ja. Nu er der en derovre.